Hvad var jeres tanker bag Ørestad? Tankerne bag Ørestad, det var i virkeligheden startede hele historien om Ørestad. Det startede med, at man gerne ville have en metro i København, faktisk. Og det var egentlig det, der var årsagen til, at man fandt ud af, at hvis nu man skulle finansiere og skaffe penge til metroen, så var det smart, hvis man lod metroen køre ned igennem et stykke land, hvor man kunne sælge grundene. Og så var tanken egentlig med Ørestad, at ved at sælge de der grunde, så kunne man faktisk finansiere hele etableringen af Ørestad, eller af metroen. Så det var egentlig for ligesom at sige, at når man vil have den her metro, så skulle man ligesom have et sted, man kunne hente nogle penge. Og derfor så lavede man sådan en stribe land, man lagde derned langs Amager. Og så solgte man simpelthen grundene, og de penge, de røg over i kassen, så man kunne begynde at bygge metroen. Hvad var dine forventninger til Ørestad? Jamen, det var vel det der med at få skabt sådan en ny, moderne by, faktisk, ikke? Altså moderne by, hvor man på en eller anden måde i kraft af infrastruktur og sådan noget, kunne tro på, at der ville komme et liv, og at man opfattede byen arkitektonisk, altså man opfattede den i rum. Ikke så meget, Hvad har I gjort for at få mennesker til at gerne vil bo i Ørestad? Ja, altså man kan sige som planlægger, der har vi jo, altså man kan sige det, ja, altså vi har jo ikke, man kan sige, det man har gjort, det er, at man har lavet en stor andel af boliger. Altså, det er jo den måde, man kan sige på, at vi planlægger, at der må være så og så meget erhverv, der må være så og så mange boliger, og der må være så og så mange institutioner, der må være så og så meget butikker osv. Og der kan man jo sige, at nu vil jeg ligesom at sige, jamen så stor en andel skal være til boliger, så har man forhåbentlig om, at der kommer til at bo nogle mennesker i den. Hvad har I gjort for at gøre Ørestaden attraktiv? Altså der må man sige, det man har gjort for at gøre det er jo netop, at man har etableret alle de her ting på forhånd. Med kanaler og metro, så man kan komme hurtigt til og fra byen. For eksempel, vi kender fra andre storbyer, hvor man har metro og sådan noget, der kører op i luften og sådan noget. Der bliver nogle underlige mørke steder i nogle højbaner og sådan noget. Der har vi prøvet på at gøre det attraktivt ved at lægge kanalerne ind under, og så med folk faktisk kan bruge de der steder til at opholde sig og sådan noget. Hele vejen ned langs Ørestad, Ørestads Boulevard ned igennem. Der løber metroen jo parallelt, der løber også et kanalforløb ned igennem. Der ligesom er lavet øer ud i, at folk begyndte at indtage det der og beboer det og har lavet steder, man kan opholde sig og sådan noget. Og så det der med, at altså det tager ikke, når man stiger på ude i Ørestad, så tager det 25 minutter, så står man inde på Kongens Nytorv. Det er jo altså virkelig noget, der flytter mobiliteten i byen, ikke? Hvad var formålet ved at bygge Ørestaden? Jamen formålet var det, jeg sagde til at starte med, at man skulle simpelthen bruge den til at kunne realisere metroen. Det var simpelthen at tjene nogle penge der, så man kunne lægge over i den anden kasse, så man kunne bygge metro. Ja. Hvorfor valgte I at bygge Ørestaden der, hvor I nu har bygget den? Jamen, det var fordi, at det var der var noget plads. Og hvis man kigger på sådan en kort af København, så er det faktisk meget, meget tæt på centrum, der ligger sådan en strimmel land. Og grunden til, at man ikke har gjort det før, det er fordi, det har været et militært område, det der. Hvor fik I inspiration til Ørestaden fra? Nu fik jeg ikke så meget, fordi det, som sagt, det var finnerne, der vandt konkurrencen. Så det kan jeg ikke rigtig svare på. Altså, men noget af det, de vandt på, det var jo netop den her, at de fik det her vandelement introduceret til. Fordi når man bor i København, og i Danmark i det hele taget, så er det der med vand, det er meget vigtigt for os. Altså hvis bare vi kan være kombineret med vand, eller man kender kanalerne på Christianshavn og sådan noget, den der attraktionsværdi, de har, det er jo noget af det, som også var med til at en årsag til de vandkonkurrence, var, at de fik introduceret sådan et vandelement.
Og man kan se, det fungerer jo også som sådan, ligesom op i den nordlige del ved universitetet og Danmarks Radio, og det kanalforløb, der er deroppe, hvor man har sådan et vandelement inde i sin byrum. Det er jo en fantastisk kvalitet.